Jeg vil byde rigtig hjertelig velkommen til Webkirke. Det er dejligt, du er med. Sommeren er en tid, hvor man kan nyde naturen og begejstres over Guds skaberværk. Og det er helt ufatteligt, hvor fantastisk han har skabt alt i naturen. Både i det store billede, men også når man dykker ned i detaljerne, helt ned i det mikroskopiske plan. Jeg undres over den utrolige genialitet, det hele er skruet sammen på. Og hvor hensigtsmæssigt hele samspillet mellem natur og mennesker er. Og jeg får lov til at leve og opleve det hele. Det er dybt taknemmelig over hver eneste dag. I dag skal vi lytte til Lasse Flinker, men før han taler til os, skal vi høre sangen Ukristelighed, sunget af Iben Bistrup, Leila Kieber, Robert Fischer og Benjamin Lundqvist. Jeg fik briller i en ret tidlig alder, og jeg kan stadigvæk huske tilbage på min skoletid, hvor det var, jeg gerne ville sidde nede på bagerste række i klasselokalet sammen med alle de andre seje drenge. Men jeg havde sådan problemer med at følge med i undervisningen om, hvad der foregik helt op på tavlen, og jeg kunne ikke forstå, hvordan mine klassekammerater kunne følge med i, hvad der foregik, og jeg kunne slet ikke se det. Jeg skulle helt op på forreste række for at følge med, og det var der, det gik op for mine forældre, at måske jeg skulle en tur forbi optikeren. Og vi fandt ud af, at jeg faktisk havde brug for ret meget styrke i mine briller for at kunne se. Og jeg kan stadigvæk huske den her begivenhed, hvor det er, at jeg for første gang tager mine briller på og får hele den her åbenbaring, sådan, wow, er det sådan verden ser ud omkring mig? Pointen er den, det var den samme virkelighed, jeg kiggede på, men jeg så vidt forskelligt. Og jeg tror, vi alle sammen har et verdensbillede, hvor igennem at vi ser på den her verden. Et sæt briller, om du vil.
hvor det er, at vi kan se på den samme virkelighed, men forskellige mennesker ser fra forskellige perspektiver og opnår forskellige konklusioner om forskellige ting her i verden. Og vi skal se lidt på en historie i dag, en af mine favoritfortællinger i Johannes Evangeliet kapitel 4, om hvordan at vi ser, hvordan Gud ser på os, men også om hvordan vi ser på andre. I Johannes Evangeliet kapitel 4, der er vi i en kontekst, hvor Jesus har været sammen med sine disciple ude og dele evangeliet. Og de kommer gående forbi en samaritansk by, der hedder Sykar. Og der, midt på dagen, sætter Jesus sig ude ved en brønd. Disciplerne går ind i den her by for at handle noget mad. Og det er her i den kontekst, at vi møder Jesus, der taler med en samaritansk kvinde ved brønden. Lad os læse fra vers 7 af. Johannes Evangeliet kapitel 4 og vers 7. En samaritansk kvinde kom for at hente vand. Jesus sagde til hende, giv mig noget at drikke. Hans disciple var nemlig gået ind til byen for at købe mad. Den samaritanske kvinde sagde til ham, hvordan kan du, en jøde, bede mig, en samaritansk kvinde, om noget at drikke? Jøder vil nemlig ikke have med samaritanere at gøre. Jesus sidder altså ude ved den her brønd uden for byen Sykar, en samaritansk by, og pludselig kommer den her kvinde ud til Jesus for at hente vand. Og jeg kan godt lide den her indskudte bemærkning, som Johannes ligesom har, om at jøder vil nemlig ikke have noget med samaritanere at gøre. Det var mildt sagt. De havde faktisk hinanden. Faktisk så, jøderne anså nærmest ikke samaritanerne som mennesker. Nogle historikere pointerer, at de havde hinanden så meget sådan, at hvis en samaritaner gik så tæt forbi dig, at hans skygge ramte dig, ja, så var du besmittet med en samaritaner. Så stort var hadet imellem dem. Og her, der ser vi altså, at Jesus sidder ude ved brønden, og der kommer en kvinde ud i den her kontekst. Hun kommer midt på dagen. Tydeligvis, så kunne hun ikke komme ud til brønden sammen med de andre kvinder for at hente vand. Den her kvinde levede altså tydeligvis et liv, hvor hun ikke engang var socialt accepteret af hendes eget folk, eller dem, som hun omgav sig med. Hun måtte komme på det dummeste tidspunkt, midt på dagen, det varmeste tid, for at hente vand alene. Og her møder hun Jesus. Se, kvinden, hun overraskes fuldstændig af, at Jesus retter henvendelse til hende. Se, det var jo på ingen måde kulturelt accepteret. Med sådan ligesom kulturens øjne og briller, så burde Jesus ikke rette henvendelse til hende. Med samfundets briller burde Jesus ikke rette henvendelse til hende. Og Jesus, han vidste tydeligvis godt, at når den her kvinde kom ud til brønden alene, så levede hun nok et tvivlsomt liv, hvor det var, at det også var kutyme, at den slags mennesker havde man jo ikke kontakt med. Men hvad så Jesus i den her kvinde? Jesus retter henvendelse til den her kvinde og begynder at engagere sig i en samtale med hende. Og vi kan se, hvor overrasket hun selv er. Hun siger, hvordan kan du en jøde bede mig, en samaritansk kvinde, om noget at drikke? Det er som om, hun siger til Jesus, ser du ikke, hvem jeg virkelig er? For det første, så er jeg en kvinde. For det andet, er jeg en samaritaner. Og for det tredje, så kan du jo nok forstå, at jeg lever et tvivlsomt liv, siden ingen andre er med mig herude for at hente vand. At jeg må gå alene midt på dagen. Det er som om den her kvinde er fuldstændig overrasket over, at Jesus overhovedet kunne finde på at engagere sig med hende. Som om hun siger til Jesus, ser du ikke, hvem jeg er? Forstår du ikke, at du ikke burde have kontakt med mig? Men hvad så Jesus? Hvad så Jesus i denne kvinde? Jesus så i den her person et Guds barn, der havde brug for en frelser. Jesus så i den her kvinde, ikke som samfundet dikterede, ikke som var kulturens forventning, ikke med en forudfattet mening om kvindens tvivlsomme fortid. Han dømte ikke på det ydre. Jesus så, at her var et menneske, som han kunne tjene. Et menneske, som han kunne vise kærlighed. Et menneske, som han kunne hive op af den tvivlsomme situation, hun stod i, og hjælpe hende til et nyt liv. Ja, Jesus så en, som han var villig til at dø for. Det er jo netop
sådan som Gud ser på dig og mig. Bibelens Gud er en Gud, som ser radikalt anderledes, end vi mennesker ofte ser og dømmer hinanden. Der, hvor vi mennesker ofte ser med en forudfattet mening, eller for personers ydre, eller for deres historie, og dømmer og beslutter, om vi vil engageres i dem, der ser Gud helt anderledes. I dag, hvor det er, at vi har tanken om ofte, at du skal skabe din egen værdi for at gøre dig fortjent til andres anerkendelse. At du skal gøre dig fortjent til at opnå agtelse, værdighed, respekt eller kærlighed. Der er Bibelens Gud helt anderledes. Helt selv i det gamle testamente, der stiller David det her spørgsmål. Fra Salmernes bog kapitel 8, der siger David, når jeg ser din himmel, dine fingres værk, månen og stjernerne, som du satte der. Hvad er da et menneske, at du husker på det? Et menneskebarn, at du tager dig af det? David kigger op på det her kæmpemæssige univers, og i dag med vores moderne teleskoper, så er det nærmest som om, for hvert nyt teleskop, vi udvikler, desto større og desto mere udvider universet sig for os. Vi ser, at vi blot på den her jord er et støvkorn i hele universet. Og alligevel så rejser David det her spørgsmål, når nu den her jord er bare en lille støvkorn i det her kæmpemæssige univers, Gud har skabt. Hvad er der et menneske, at du, Gud, tager dig personligt af det? At du ser til hver enkelt menneske personligt? At du elsker hvert menneske personligt og engagerer dig? Og det er jo præcis, hvad Jesus gør her. Jesus viser, at han er radikalt anderledes, end hvordan vi mennesker ofte dømmer og ser på hinanden. Jesus så på den her kvinde i kærlighed, som en personlig Gud, der elsker hende. Som en, han ønskede at tjene, som en, han var villig til at dø for. Sådan ser Gud på dig. Gud siger til os i det gamle testamente, med evig kærlighed har jeg elsket dig. Derfor bevarer jeg min troskab mod dig. Gud siger, jeg er trofast mod dig, blot fordi jeg elsker dig. Du er elsket. Du behøver ikke gøre dig fortjent til. Du behøver ikke at komme til mig med noget. Du er elsket. Paulus argumenterer sådan omkring Guds kærlighed. I Romerne kapitel 5, vers 7 og 8, der siger han, der er næppe nogen, som vil gå i døden for en retfærdig. Måske vil man våge livet for en, som er god. Han argumenterer ligesom, jamen, hvis det er, at vi gør noget godt for nogle gode mennesker, så at sige, nogle gode mennesker i det ydre, jamen, så kan det være, der falder lidt respekt tilbage. Man vil gerne gøre noget godt for nogle gode mennesker. Du kender det. Man vil gerne tjene nogen, som har en høj status, fordi så falder der måske lidt tilbage. Og Paulus siger, det kan godt være, at man vil våge livet for en, der er god. Men, siger han, Gud viser sin kærlighed til os ved, at Kristus døde for os, mens vi endnu var syndere. Paulus' pointe er her, Gud viser sin kærlighed på trods af, der hvor vi var fjender af Gud, der hvor vi havde valgt ham fra, der viser Gud sin kærlighed i, at han tjener alligevel. Han elsker alligevel. Han gav sig selv på trods af. Det er Guds kærlighed. Sådan ser Jesus på dig. Uanset hvad du måtte have gjort, uanset hvad kulturen dikterer, uanset hvilket samfundslag du befinder dig i, uanset din tvivlsomme fortid og dit syndige liv, der ser Gud på dig med kærlighedens øjne, sådan som Jesus tjente denne kvinde. Et menneske, som han var villig til at give sit liv for at frelse og redde ud af den håbløse situation. Sådan en Gud tjener vi. Men vi kan se, at mennesker ser ofte anderledes. I vers 27, der ser vi, hvordan disciplerne reagerer, i det de kommer tilbage til Jesus, fra at de har været inde og hente mad. Disciplerne er netop kommet tilbage, der står i vers 27. Netop der kom hans disciple tilbage, og de undrede sig over, at han talte med en kvinde. Alligevel spurgte ingen, hvad han ville hende, eller hvorfor han talte med hende. Disciplerne, de undrer sig over, hvad i alverden vil Jesus med den her kvinde. Hvorfor engagerer han sig overhovedet i hendes liv? Se, disciplerne, de er måske endda nærmest forbavsede over, at Jesus kunne tale med den her kvinde. Jeg forestiller mig, i jødernes tankegang, der var det sådan, at de skulle jo helst ikke engagere sig med samaritanerne, fordi så kunne de blive besmittet af de her forfærdelige mennesker. Så jeg forestiller mig nærmest, at det her med, at de skulle hente mad inde i byen, reglerne var sådan,
at jøden måtte gerne engagere sig i en forretningsmæssig transaktion med en samaritaner, hvis jøden fik noget ud af det, hvis det kom jøden til gode. Så jeg forestiller mig her, at disciplene, der skulle ind i den her by for at hente mad, de har nærmest været på sådan en specialmission, ligesom når vi ser, at nogle specialstyrker i militæret, de skal hurtigt ind, udføre deres mission og hurtigst muligt tilbage igen, ud igen væk fra den her by. For de skulle på den her farlige mission ind blandt alle de her samaritanere, uden at blive besmittet, købe noget mad og hurtigst muligt ud igen. Og måske de endda har tænkt, vi placerer lige Jesus her uden for byen. Han skal være i sikkerhed for de her samaritanere, så han i hvert fald ikke risikerer at blive besmittet. Og så går de på den her farlige mission ind i byen, køber noget mad, hurtigst muligt ud igen, uden at engagere sig med nogen mennesker overhovedet. Og så kommer de ud, og så ser de, at Jesus, hvad laver han nu? Nu sidder han og snakker med en af dem. Hvad vil han overhovedet, den her kvinde? Se, disciplene, så de noget som helst potentiale eller værdi i den her kvinde? Nej. De undrer sig, hvorfor i alverden Jesus han kan finde på at engagere sig med sådan et menneske. Disciplene så ikke nogen værdi i den her kvinde, og det er jo ofte sådan, vi dømmer på det ydre. Men Jesus så noget andet. Han så netop på trods af hendes fortid. Han så, at netop fordi, at her var der et menneske, som selv var foragtet af hendes eget folk. Et menneske, hvor ingen andre så værdi. Der var det netop en mulighed for, at han kunne vise denne kvinde værdi. At han kunne vise denne kvinde kærlighed. At han kunne vise barmhjertighed, omsorg og hjælpe hende ud af denne situation. Netop fordi der var et menneske, der var foragtet, var der en mulighed for, at han kunne tjene. Vers 31 og frem åbenbarer den her kontekst af at se forskelligt. Vers 31 står der. I mellemtiden sagde disciplene til ham, Rabbi, kom og spis. Men han sagde til dem, jeg har mad at spise, som I ikke kender til. Da sagde disciplene til hinanden, må nogen have givet ham noget at spise? Jesus sagde til dem, min mad er at gøre hans vilje, som har sendt mig, at fuldføre hans værk. Jesus var i gang med at tjene mennesker. Det er at fuldføre Guds værk. Det er det værk, som vi er kaldet til her i den her verden. Det er at tjene mennesker, gøre andre til disciple, vise Guds kærlighed, Guds sande karakter over for andre mennesker, se med Guds øjne, som han ser. Det var det, Jesus var i gang med. Det var Jesu mad, så at sige. Men læg så mærke til, hvad Jesus han giver af reprimande til hans disciple i vers 35. Han siger, siger I ikke, 4 måneder tager det endnu, så kommer høsten. Men jeg siger jer, luk jeres øjne op, se ud over markerne, de er hvide til høst. Læg mærke til her, disciplene og Jesus ser på samme mark. Men de ser vidt forskelligt. Disciplene ser ingen potentiale for en høst. Men Jesus siger, åbn jeres øjne, for jeg ser markerne hvide til høst. Disciplene og Jesus kigger på samme mark, men kommer til vidt forskellige konklusion, alt efter om der rent faktisk er mennesker her, som kan høstes ind til Guds rige. Om de ser potentiale for en høst, så at sige. Hvad er det, Jesus han ser, som disciplene ikke så? Jo, Jesus han siger, markerne er hvide til høst. Hvad mener han med det? Jo, kvinden har netop været inde i byen og vidne for mennesker. Jeg har mødt en, som så potentiale i mig. Jeg har mødt en, som viser mig nåde og kærlighed. Jeg har mødt Messias. Og menneskerne, samaritanerne fra den her by, er på vej ud for at møde Jesus. Og hvordan gik de klædt, de ledere? I hvide klæder. Og Jesus ser dem komme mod sig, peger på de her samaritanere klædt i hvidt og siger, marken er hvid til høst. Her er der en høst, som I er gået glip af. Dybest set så irettesætter han disciplerne og siger, I har lige været inde i den her by. I har haft mulighed for at engagere jer med alle de her mennesker, som var lige rundt omkring jer. Men I har ikke set potentiale og værdi i en eneste af de mennesker, I omgik jer med. Men den her by var faktisk fuld af mennesker. En høst for Guds rige. Her var muligheden lige omkring jer, for at du kunne tjene dem, som ellers måske var foragtet.
Du har set med menneskers øjne, siger Jesus til disciplerne. I har set som kulturen dikteret, som samfundet dikteret, eller med en forudfattet mening. Se med kærlighedens øjne. Åbn jeres øjne, siger Jesus, og se værdien og potentialet i hvert enkelt menneske, som du omgås med. Marken var hvid til høst. Hvordan ser vi på mennesker i dag? Ser du på det enkelte menneske, som du omgås med i din hverdag, med Jesu øjne, med kærlighedens øjne, at her er der et menneske, som måske trænger din opmuntring, som trænger, at du er med til at vise dem hen til Jesus, som kan frelse, at de trænger den barmhjertighed, som du kan vise dem, kærlighed fra Gud. Hvordan ser du og jeg på mennesker, som vi omgås med? Ser vi med en forudfattet mening for, hvordan samfundet dikterer eller for menneskers tvivlsomme liv? Eller ser vi med Guds kærligheds øjne, med evig værdi for hver enkelt? I vers 39, der står der den her chokerende vers. Der står her, mange samaritanere fra den by kom til tro på ham på grund af disciplernes ord. Er det det, der står? Nej, på grund af kvindens ord, da hun vidnede. Det utrolige er, at det var ikke Jesu mesterlærlinge, det var ikke Jesu disciple, de her gode missionærer, som rent faktisk vidnede og dragede mennesker til Kristus. For de så ikke potentiale i de mennesker, som de lige omgiks med. Det var kvinden, der havde mødet med Jesus. Det var kvinden, der havde mødt Jesu barmhjertighed og kærlighed. Det var kvinden, der havde mødt et menneske, som ønskede at løfte hende op og hjælpe hende ud af hendes håbløse situation. Det var kvinden, der havde et møde med Jesus, der vidnede. Hun kunne ikke lade være med at fortælle om ham, som havde set noget i hende og havde rejst hende op og hjulpet hende ud af hendes situation. Må vi være Jesu hænder og fødder på den her jord? At gå ud og tjene mennesker. Jeg tror, vi er kaldet til at tjene andre mennesker, sådan som Jesus tjente. At se med Jesu øjne på dem, som omgiver os hver eneste dag. At se den sande værdi i hvert enkelt. At her er der et menneske, som vi kan tjene for Guds riges skyld og lede til Jesus Kristus, som kan give dem frelse. Måske du har erfaret Jesu nåde og kærlighed i dit liv. Måske du ønsker at sige i dag, Gud, jeg ønsker at se på andre med dine øjne. Jeg ønsker, at den kærlighed og barmhjertighed, du har vist mig, at jeg må dele den med andre. At se med dine øjne på hver enkelt, jeg omgås omkring i dag. Lad os træffe den beslutning at være et redskab i Jesu hænder til at tjene andre og lede mennesker til Jesus. Lad os bede sammen. Kære far i himlen, jeg takker dig for, at du ikke ser på os for vores tvivlsomme og syndige liv. Men du ser på os for, hvad du kan gøre os til i Kristus. Du ser på os med evig værdi og med potentiale, og du elsker os og ønsker at være sammen med os. Kære far, hjælp os at se med samme øjne på andre mennesker. At vi må kunne tjene andre og lede andre til dig. Giv os den kærlighed i vores hjerte, at vi må være en kanal for dine velsignelser til andre. Vi beder i Jesu navn.
Tak til Lasse for hans opmuntrende ord. Det var Webkirke for i dag. Men vi er tilbage næste lørdag kl. 11, hvor Jan Gunnar Vold vil tale til os. Og hver fredag aften kl. 20 er der Aftenkirke med Peter Larsen som vært. På Webkirke kan du også se tidligere udsendelser. Og hvis du hører podcast, kan vi anbefale serien Den Store Fortælling, som du også finder her på Webkirke, eller hvor du plejer at lytte til podcast. Du kan også begynde hver dag på en god måde ved at gå ind på Webkirke og høre dagens bibelord. Og hvis du føler, du har brug for forbøn, så vil vi også gerne bede for dig. Indsæt dit bedeønske og eventuelle spørgsmål til vores mailadresse kontakt@webkirke.dk. Vi er tilbage næste lørdag kl. 11 med Webkirke, hvor Jan Gunnar Vold vil tale til os. Jeg ønsker dig Guds rige velsignelse og en dejlig uge.